Ej, det skulle jeg filme. Nu vil jeg gerne behælde min fornæst, så har vi elfine fornæst, og så bliver vi fornæst. Men velkommen til den her til Sille. Ja, det er ikke nemt. Der spiser dig. Man kan høre, at han er her i hvert fald. Se, hvordan han strækker sin forben, så han kan tage et langt spring. Yeah.